Nej, nej. Der kom den. Jeg holder øje med dumperen. Fik du det, Thomas? Yes. Så kæft, den røg lige tårnen over med på. Det er ikke 3 minutter siden, at der er, nu sker der ingenting, men vi er godt for dog. Og du fik det hele, du må dele mikrofonen.